Velkommen til Sekotek. Jeg vil fortælle jer lidt om Tosca ES 121'eren. Det er den samme maskine som Dorado ES 121, men der er bare en hvid front, og det er en smuk maskine i forhold til så meget andet, der er kommet. Men det er den samme type brygger, som vi har på den anden. En ES-brygger, som er forvarmet. Den har jo vundet en kappepris op i Göteborg som Professional Cup Winner i 2015 og i 2017. Alle automatproducenter kunne møde op og deltage, og så fik de udleveret den samme kop kaffe, og så var der et smagspanel, som der gik ind og smagte på alle produkterne, der er blevet udleveret fra de forskellige maskiner. Og der har den vundet i 2 år. Så det er en rigtig, rigtig god maskine, meget driftsikker maskine, og jeg kan varmt anbefale den. Hvis I søger noget, der er driftsikker, der virkelig skal køre, så er det her et godt valg. Men det var nok af den. Udvendigt, der har vi et display, der indikerer fejlkoder, hvad I skal gøre. Vi har nogle trykknapper, som er integreret i glaspladen, så den er nem at holde ren. Vi har nogle fotoceller, som der går ind og detekterer, om vi har husket at placere vores kop eller ej. Vi kan svinge ud, så vi kan lave kandebryg. Og vi har mulighed for at tømme drypbakke, selvom døren den er lukket. Men alt i alt en rigtig, rigtig god og driftsikker maskine, som jeg varmt kan anbefale.